Det kan simpelthen være, fordi den er nu optager den. Yes, lad os prøve at optage noget her. Yes, velkommen. Velkommen til Marco TV. Det er simpelthen 6 år siden, at jeg ved en fejl kom til at trykke på den røde knap, det her. Yes. Klokken er 10:09 i morgen, jeg er lige vågen. Det er 8:45, jeg beklager meget, og jeg har ikke forberedt mig noget som helst af det her video her. Så, men vi kan prøve at optage noget her. Men det er så mig 6 år efter, og det er det samme Olympus S6 SZ14 kompakt kamera, som jeg optog med. Det står der vist også. Et eller andet sted her, yes. Men det startede jeg altså. Her stod jeg i køkkenet her. Den 13. august 2014, yes. Og så trykkede jeg på knappen her. Lampen her, Gustav, jeg beklager meget. Nu skal jeg også have noget lys. Det hele fungerer ikke rigtigt i mit hjem her. Nej, der står jeg her i mit køkken her, og det er så video nummer 1, det hedder Marco TV 001, står jeg her i mit køkken, og så trykkede jeg på en rød knap, og så, så gik jeg lidt rundt her, et minut, ikke så lang tid, og viste jeg min stue, og så gik jeg ind her, mit soveværelse. Og så gik jeg ud på min altan. Jeg filmer ikke nu, for det er nu, jeg er blevet en kendt YouTuber. Men jeg var så 47 år dengang. Jeg var så tæt på at fylde 48 år. Og jeg har så været på førtidspension. Havde jeg været i... da jeg flyttede hertil, havde jeg været på førtidspension 10 år. Så jeg havde været på førtidspension 10 år, da jeg flyttede hertil. Jeg ved ikke, hvor vi skal stille det her kamera her. Vi optager også på... yes, det var det her kamera her. Det her Olympus SZ14 kamera. Det var det, jeg optog med de første fra august til fra den 13. august 2014. Til hele lige dagen før nytår, eller 31. december 2014, der fik jeg det her JVC Enviro GZ HM300 kamera, som står her. Yes, jeg sidder lidt akavet her. Det her kamera her. Yes, nu holder jeg det anderledes her. Så sidder jeg og køber det her. Det her JVC-kamera, det virker også endnu, men det slukker efter nu, det gider jeg ikke at rode med. Det optog jeg fra omkring dagen før nytår, i helt i slutningen af december 2014, så til oktober 2015. Købte jeg det her Canon videokamera her, på blå vis 800, og det har jeg så lavet 5.000 videoer med det her. Det virker også. Og det blev jeg så rigtig træt. Jeg er blevet rigtig træt af det her Canon-kamera. Og jeg er gået 4 år optaget 5.000 videoer med. Så i foråret 2019, sidste år, der lånte jeg 2x50.000. Og betalte en kassekredit tilbage. Der havde nogle penge tilbage, og så begyndte jeg at købe alle de ting her. Campingbord her. Købte det her kamera her. Det er JVC. Yes, nu har jeg nogle problemer, for nu vælter det her så tid. Nej, det her JVC videokamera her købte jeg. 3.800. Og det var så for mine kontanter, tror jeg. Så købte jeg to ekstra Sony videokamera, som er her. Sony CX220 købte jeg her. Og de virker stadig, der er SD-kort i, og så kan jeg købe to de der Osmo, et Osmo Pocket her.
som jeg aldrig får det aktiveret, ligger her, så er der andet aks. Købte jeg altså maskekamera her, så jeg har maskekamera nu. Jeg begyndte også desværre i februar 2016 begyndte jeg at rode mig ud i alle mulige online lån. Begyndte jeg at tage online lån og kviklån. Sådan ting. Jeg købte også en computer på kredit og sådan ting. Det var også det. Denne her Acer computer købte jeg på afdrag også. Og så lånte jeg kontanter, og så begyndte jeg at rode mig ud i nogle online lån af mulighed, så kom jeg til at låne mere og mere og mere penge. Det kom jeg ind i en dårlig spiral, og så begyndte jeg, fordi jeg havde de der mindre kontantjob, og så når jeg betalte på dem efter et halvt år og sådan ting, og så dem jeg havde lånt af, de begyndte at tilbyde mig kæmpe lån, jeg kunne få lov til at tage på for eksempel 20.000 kroner, så tog jeg nogle af de lån. Som jeg også betalte sig efter det, så kunne jeg lige pludselig låne 50.000. Det gjorde jeg så her for et år siden. Det var så også de største lån, jeg taget. Så jeg har taget to lån på 2x50.000, men det er så til mindre. Det var så til 16% PR-renter, altså cirka 20% OP. De andre gamle lån der, det var til 40% OP. Der har jeg et lån tilbage her, som jeg betaler sidste afdrag til 1. januar. Det går jeg venter på nu. Så sådan set, jeg går og betaler 7.000 kroner om måneden nu i kassekredit, og så i bund. Nu, fordi jeg shoppede amok sidste sommer 2019, shoppede amok. Købte alle de kameraer og købte campingbord, og jeg købte 3 telte. Også campingmøbler, som står herinde her, købte jeg lidt. Og en grill, som ligger nede i kælderen. Så købte jeg sådan forskellige ting. Jeg ved ikke, kan jeg stadig ikke forstå, hvordan det blev så mange penge. Det gjorde, så købte jeg også 40 bomulds t-shirts, som der står herinde. Købte jeg 20 t-shirts i 2X large, og så købte jeg nogle i X large, 3X large. Det her, og så køber jeg også nogle Monko TV, det er lidt tid, så falder ned på gulvet her. Der er 3 t-shirts her med tryk til Monko TV. Skulle jeg selvfølgelig have taget en af dem på nu? Nej, det er sådan set det, jeg går og venter på nu. At jeg får nok penge til rådighed igen, så jeg kan leve et normalt liv. Jeg havde jo ikke forestillet mig dengang, for 6 år siden, at så jeg lige pludselig jeg nærmer mig de 5 millioner visninger nu. Så i stedet for at jeg har siddet som helt en glemt og ukendt førtidspensionist nu, så bliver jeg også bare en kendt førtidspensionist. Måske med 10 millioner visninger gang. Jeg skal lige have stillet. Det hele driller mig lidt nu. Jeg skal helt og ved at klappe sammen. Jeg er nødt til at stille det her kamera her. Nej, det er det her stativ her, jeg klapper sammen her. Jeg må så lige låse benet på det her. Yes, jeg optager stadig her, men lige optager... Nej, det er så her. Vi kan se her. 13. august 2014 her. Men jeg må så lige stille det hele, så driller mig lidt alle kameraer. Det er stativer ved at falde sammen med alle stativerne her. Yes, jeg lige set her 13. august 2014. Jeg har 4,6 millioner visninger nu. Og hvis jeg ser videoer og sorterer efter ældste, så har vi simpelthen Monko TV 001 first video ever recorded by mistake. Det er simpelthen den her video her, Monko TV 001. Det har jeg optaget med det her. Det synes jeg, at vi lige skal vi kan optage her. Yes. I full screen. Så må vi lige rykke
Okay, mig her, yes. Det er så første video. Det var ikke meningen, at jeg skulle optage videoen her. Jeg vil gå lidt rundt. Her er forstolen, som er tom og flytte. Det er min lille stue. Også ved at være tom. Og her har vi et soveværelse. Det skal pakkes ned. Og det skal pakkes ned. Jeg er dobbeltsengen. Sover jeg i hjørner. Og her er en fiskeseng. Og her har vi en middelseng. Jeg er i sætten. Så. Det er så sådan, jeg bor her. Yes, det var det. Og nu er vi løbet tør for tid for at holde den her video under kvarter. Det er så 6 år, og der er ikke sket så meget. Det har der ikke. Jeg fik lavet en masse videoer, og jeg har bare fortsat med liv, som det nu er. Jeg tager en dag ad gangen, og jeg vil forsøge at prøve at komme ud af alle de døgn, som er underlån. Nu vil jeg stoppe videoen på den her. Yes, fortsætter optage med den anden her. Yes, cut. Så, det var et kvarters video, vi optager stadigvæk på det her gamle. Yes, beklager meget, jeg har ikke forberedt mig noget som helst. Og med det her, det er mit gamle Olympus SZ, så sæt det her og starte Mokko TV med. Det virker som set endnu, og det optager så i 720p. Og vi har simpelthen optaget 12 minutter. Og jeg har optaget for sjov skyld video 6 år. Det her gør jeg også nu. Jeg har ikke fået lært at edit mit video nu, redigere mit video. Og det er efter jeg har optaget 13.000 videoer, så det må jeg tage til. Men nu vil jeg tage mig et glas cola. Yes. Men klokken den er altså kun 9 nu. Klokken er 9 morgen nu. Jeg har ikke forberedt. Det bliver så bare det, jeg laver for nu. Men det var sådan her, som jeg stod op her. Den 13. august 2020. Efter at have lavet video 6 år til min YouTube-kanal. Yes. Jeg vil sige, at man har fået optaget noget. Mit liv står jo mega stille på standby og sådan noget ting, fordi jeg har ikke penge nok at leve af. På grund af min online-lån, jeg har betalt 7.000 kroner om måneden hver måned her de sidste mange måneder. Og sidste mange år 6.000 kroner. Og jeg er på en lav førtidspension. Jeg kan ikke undvære 6.000 kroner. Og samtidig have penge nok tilbage til at have et aktivt liv. Så det er de penge, jeg går og betaler min online, det er de penge, jeg har brug for. Hvis jeg havde de 6-7.000 kroner ekstra, kunne jeg gøre en masse ting, jeg har lyst til. Som at købe en gummibåd, eller købe sådan et soft paddleboard, og komme på stranden og sådan nogle ting. Men det må jeg forsøge at gøre alligevel for næste sommer. Jeg kan ikke gå og vente til sommer 2023. Værsgo. Om 3 år. Om lidt under 3 år er jeg færdig med det online lån. Men jeg kan så ikke gå og vente til sommer 2023. Til de 2 sidste lån er færdige her. Vi har også en coronavirus-pandemi i verden. Og i Danmark, som startede omkring i februar, i starten af marts. Det var under et halvt år siden. Der er ikke nogen, der ved, hvordan verden er. Om et halvt år eller så næste år. Det er værre, det er en helt anden verden om 1 år. En verden, hvor det ikke rigtig er muligt at rejse, på grund af grænserne er sådan måske lukket, og millioner er blevet syge og døde og render rundt med mundbind. Og alt muligt, som ikke rigtig kan rejse. Det er farligt. Kan måske godt rejse her i Danmark og Europa.
Men det er nok, jeg ved ikke, hvordan vores verden er om et år. Der er også økonomisk krise i verden i efterfølge på den coronavirus-pandemi i mange, mange lande, og det bliver måske bare værre. Og det kan også udløse krige og store konflikter, handelskrige og alt muligt. Og jeg er jo på en førtidspension, så jeg har ikke noget arbejde. Jeg har også en fast indkomst, det er klart, hvis jeg kommer på det tidspunkt, da jeg danser pensioner. Hvis hele verden går i kris, og der ikke er penge til pensionerne, jamen så ryger jeg op på gaden, hvis min førtidspension stopper. Så ryger jeg jo, kan jeg ikke betale en huslejsbrug på gaden, men det er der så 200.000 andre, der også gør. Og folkepensionister og alt, der er ikke nogen, der ved, hvordan om et år er. Så galt går det ikke. Det kommer nok til at gå, det ved vi ikke. Men nu er klokken 9 her. Skal vi sige, at jeg har optaget nok? Nej, jeg vil bare fortsætte mit liv. Jeg tager en dag af gangen, og jeg har jo stoppet med at ryge. Jeg har ikke røget cigaretter over 3 år. Jeg har stoppet med næsten alting. Jeg har også stoppet med at gå og drikke mig fuld. Så nogle ting er der godt. Jeg har ikke været fuld over 3 år. Jeg har heller ikke røget cigaretter, så nogle ting er der sket. Jeg har så det problem med mine penge, at jeg har været lånt for meget online, så det må jeg ikke gøre. Men det har jeg haft en masse tid til at godt tænke på nu. Så. Men jeg er jo kommet i den sidste del af mit liv. Jeg fylder 54 år om ikke lang tid. Om de der 2 år, 2,5 år, jeg er færdig med de åndelige, så er jeg altså en ældre mand på 57 år, snart 58 år. Jeg er jo en ældre mand allerede nu. Og jeg er overvægtig, og jeg er dårlig form. Og dårlig, men sådan sexen så godt ud lige nu. Det gør det. Jeg vil godt have rejst rundt og lavet noget andet muligt andet end videoen, og lave 20.000 videoer fra min lejlighed her. Så det var ikke, jeg har ikke planlagt med YouTube-kanal, at jeg skal gå rundt her med lejlighed 10 år. Uden penge og gå og lave 20.000 videoer. Det er der ikke nogen, der er planlagt, jo. Ved du hvad, nu tror jeg også, den video spændende. Nu vil jeg stoppe videoen her. Kan I have en god dag.